Der er et yndigt land, det står med brede bøger. Du der, du, der er noget, jeg godt lige vil sige til dig. Muslimer. Du går klar over, hvad muslimer er, ikke? Ellers så skal jeg fandme fortælle dig det, du. Det er sådan nogen, der ikke gider at hygge sig sammen med os andre. Du kan gå ned til købmanden, købe en pose bajer, ikke? Og en halv flaske snaps. Og så kan du spørge sådan en muslim, om man ikke har lyst til at hygge sig lidt med dig. Og få en lille en til halsen, ikke? Ved du, hvad der sker? Du kommer til at drikke hele lortet selv. Og det er fandme uhyggeligt, du. Jamen, det er jo ikke fordi, jeg ikke kan drikke en pose bajer selv. Og det kan da sagtens. Det er sgu da ikke det. Det er med det, at han får tilbuddet, og ikke benytter sig af det, du. Det er uhyggeligt. Det er udansk. Jamen, jeg har jo ikke noget mod muslimer som sådan. Jeg er jo ikke racist, vel? Men hvis de absolut vil være her, så må de fandme lære at hygge sig sammen med os andre, du. Og drikke nogle bajer. Masser af bajer. Ja. Ja, nu kan du se. Forleden dag. Jeg sidder og ser bold, ikke? Ja, med en pose bajer. Hygge. Hvad sker der? Vinder vi? Kukker vi ej? Vi sidder bare bæller en masse bajer i os til ingen verdens nytte. Ja, men nej, ikke muslimerne, du. Nej, de skal sgu ikke have noget. Nej, og det er sgu ikke, fordi de skal køre hjem selv. Ellers skal de jo bare tage en taxa, ikke? Hvad fanden? De ejer jo alle taxaerne selv. Og det er fandme som om, muslimerne holder med nordjerne, du. Det er uhyggeligt. Det er udansk. Ved du hvad? Der var nogen, der skulle fortælle de muslimer, at hvis de vil holde med nordjerne, ja, så må de fandme lære at drikke nogle bajer, du. Og hygge sig sammen med os andre. Det andet der, det er skide uhyggeligt.